Jeg står her med Mid-Range-serien fra brandet Booms. Det er den, der hedder 8. Og hvorfor hedder den 8? Den skarpe seer har nok allerede observeret, at det LED-lys, vi har herinde, er formet som et 8-tal. Udover det, så får du et mic inde, et guitar inde, du får 2 forskellige USB'er, SD-kort og line-out. Og selvfølgelig Bluetooth. Der er ingen undskyldning for ikke at connecte til den her højtaler. Om på den anden side, der har vi også muligheden for, hvis du har det med på festival, og for eksempel tilkoble et bilbatteri eller lignende. Den har en masse forskellige rigtig fede lysindstillinger, og dem tænker jeg, at vi lige tager et lille kig på.